Du ser Ultra MGP nyt, og nu er klokken ved at være 15, og vi skal se, hvad den seneste update er her fra MGP. Lige om lidt så får jeg besøg af værterne Sofie Linde og Martin Brygmann. Men det er jo meget mere end værter og finalister, der skal på scenen. Der er et kæmpe, kæmpe setup rundt om lys, lyd og alt det her. Og vi lavede en lille reportage på det under generalprøverne i går. Prøv at se med her. Det her er i den kæmpe store arena Fyn, at folk lige nu knokler for at lave den fedeste MGP-fest til dig i aften. Lad os gå ind for at se, om de er blevet klar. Og vi starter herinde ved Danmarks bedste sminkører, som lige nu er i fuld gang med at gøre deltageren klar til i aften. Når jeg bliver klar til i aften. Det tror vi gør. Vi skal jo være klar til kl. 20, så der er ingen vej udenom. Og Rebecca, hvordan er det så? Det er sjovt, og det er, sådan, det er dejligt. Jeg er ikke selv så meget sådan vant til det, så jeg kan godt lide det. Og så er vi havnet ved dem, der styrer lyden, og hvordan gør I egentlig det, Martin? Jamen det gør vi faktisk ved, at hver enkelt sanger har sådan en lille apparat, hvor man kan høre musik igennem. Så har de deres helt eget headset med navn på, fordi ellers så går det fuldstændig galt. De hører alle sammen noget forskelligt, og så har de alle deres mikrofoner. Vi har faktisk over 20 trådløse mikrofoner på det her setup, så der er rigtig meget teknik, der skal spille fuldstændig, ellers så går det galt. Og gør det i aften? Overhovedet ikke. Vi har styr på det, børnene er søde, børnene ved, hvad vi skal. Vi har lange lister, alt skal nok køre. Og Morten, det er jo en ordentlig ting, du står med her. Hvad er det? Det er en teknokran. 5 meter lang kran, der er teleskopisk. Det vil sige, den kan både være kort og lang, så man kan komme rundt omkring i hele salen og lave nogle fantastiske billeder til musikken. Er det svært? Det er hårdt, men ikke svært. Det er teknik. Jeg ender der faktisk en lille smule røget. Hvis jeg skal være helt ærlig, så lugter der faktisk allermest af brændt popcorn. Og Tue, er det dig, der har brændt popcornene på? Nej, jeg har ikke brændt popcornene på, men vi har faktisk haft en mindre fabrik i gang her hele formiddagen med at producere popcorn. Og hvis man spiser popcorn, så bliver man jo også tørstig, ved jeg. Hvad med sodavand? Hvor meget får I solgt og sådan noget på sådan en dag? Jamen typisk vil der ryge noget omkring 2500 liter sodavand og rigtig meget kildevand oveni også. Så altså 2500 liter sodavand? Ja, det er rigtigt. Der kommer noget igennem. Ja, der ryger nemlig en hel masse igennem. Faktisk så regner arrangøren med, at gæsterne tilsammen bruger ikke mindre end 5-10 kilometer toiletpapir på sådan en MGP-lørdag. Så der bliver nok lidt kø til toiletterne. Så der bliver altså fuld peber, som vi kan se i aften. Og dem, der skal stå bag det hele, det er værterne. De står her, Sofie og Martin. Hej. Hej. Velkommen op i vores lille studie. Hvordan har nerverne det sådan lige nu, sådan før det store brag? Jeg vil faktisk ærligt indrømme, jeg er en lille smule nervøs. Jeg bliver det, ja. Tror jeg. Men jeg bliver det som regel lige 2 minutter inden. Men så er det gode nerver, som regel. Og så er det dem, der gør en, at man bliver skarp i hovedet og i kroppen. Vi har lige set en lille bitte smule om hele det her setup under generalprøverne i går. Hvordan synes I, det gik i går? Har I en god mavefornemmelse? Jeg synes, det gik rigtig godt. I vognen og set det, ja, faktisk. Og vi var sådan lidt fortrøstningsfulde, fordi i morges der havde man det lidt sådan, det var det rene lort. Men det var det faktisk ikke. Nej, altså der er ingen tvivl om, børnene klarede det 20.000 gange bedre, end vi gjorde. Så nu skal vi bare i gang med at øve os, og så skal det nok blive helt klar til i aften. Vi skal op og blande dig i aften? Overhovedet ikke. Altså det overlader jeg til eksperterne, helt 100, og det er jo altså de 10 finalister. Ikke dig, Martin. De 10 finalister, som jo altså er stjernerne i aften. Jeg elsker at synge. Desværre er min stemme bare ikke rigtig skabt til musik, så jeg holder mig til sådan nogle små YouTube-videoer med mine venner, og så er det lidt i det private. Det er løgn. Sofie synger rigtig godt. Det siger Martin. Jeg har lige været i studiet med hende, og hun sang brilliant. Jeg får så god selvtillid med dig. Jamen, du har den lækreste. Du kan bare høre, når din talestemme, den er helt sprød og lækker. Det er 2 knuder på stemmebåndet. Det er derfor. Du må ikke sige pisse. Nej. Men bare roligt. Men i aften er det jo altså, det er jo børnene, der handler om. Det er deres sange. Ja. I har jo fået hørt dem alle sammen, både generalprøver, og jeg formoder også lidt før. Ja. Hvad er det for en show, vi kan forvente os i aften, både for børnene og for jer? Jamen prøv at kvaliteten er vanvittigt høj i år. Det er super gode sange. Ja. Jeg synes, at sangene hver især, jeg synes faktisk, alle sangene har noget rigtig godt i sig, rent kompositorisk. Der er virkelig guf i sangskrivningen. Jeg har også min favorit.
Og kan du løfte noget af sløret for, hvad det kunne være for en? Nej. Er det nummer 11? Ja. Nej. Jeg tror, jeg ved, hvem der vinder, men jeg vil ikke sige noget om det her. Det kan vi måske tage bagefter. Tusind tak, fordi vi kiggede op. Vi glæder os til at se jer på scenen i aften, og vi er tilbage med mere Ultra MGP-nyt om en time.